Jeg hedder Diego, og jeg har travlt, og min chef vil gerne sige noget. Jeg hedder Katrine Clausen og er sektionschef i Operation, og det vil sige, at jeg har ansvaret for Bilka to go, hvor vi jo kører med de her robotter. Vi har generelt set været rigtig glade for at have robotterne. Det har været en rejse, vi har været på. Vi har skulle vende os til dem. Alle nye ting kan være sådan en lille smule udfordrende i starten, men vi er et sted nu, hvor medarbejderne er rigtig glade for at arbejde med robotterne. Og at vi som ledelse oplever, at vi er blevet en del mere effektive, og det er især på grund af robotterne. Hej venner, jeg er ønsket på gulvet. Vi ses. Jeg hedder Iris, og jeg er 23 år gammel. Jeg har været i Salling Group i 7 år. Jeg arbejder til dagligt i To Go, hvor jeg både er ansvarlig, men min egentlige titel er elev, og jeg er færdig her til april. Vores robotter bliver brugt både vores frost og vores køl, men der hvor vi primært bruger dem, det er oppe i vores kølafdeling, hvor vi har nogle medarbejdere, typisk 2-3 stykker, der står og kører vores vogne, som gør, at vi bliver mere effektive, vi får nogle flere vogne i gang, fordi vi ikke har de her minutter, der går fra at være fra køl og ud til vores lager. Oplevelsen med at køre de her tunge vogne, det er, at de kan typisk veje over 100 kilo, og når de gør det, så laver man sådan nogle vrid i ryggen, som kan skade ens ryg på sigt. Og med robotterne, så hjælper de også med at undgå de her vrid, når de bare kører frem og tilbage fra lager til butik. Jeg snupper lige lidt strøm, og så kommer jeg tilbage. Vi kan jo også bruge robotterne til en hel masse andre ting i varehuset. Sådan rent principielt så kan de bruges til alle de transportopgaver, vi har. Det kan være, at der skal hentes noget i delikatessen, som skal køres ned til Bilka to go, eller det kan være, at vi har noget affald et sted i varehuset, som skal smides ud, og det kan sagtens være en robot, der henter det og kører det hen til endedestinationen. Det er jo ikke nogen grund til, at vi bruger medarbejderressourcer på, hvis vi har en robot, der kan løse opgaven. Endnu en opgave. Jeg kan gøre det her dagen lang. Vi ses.